Jeg tror, når man har så gode forhold i sit barndomshjem, så tror jeg, det præger en hele livet. Og så tror jeg også, man forstår sådan at tilpasse sig, når man får en anden tilværelse, man har haft som ung pige. At man sådan prøver på at være glad for det, der sker, og ikke sådan hænge for mad med hovedet, hvis der er modgang. Så må jeg nu hellere fat i en kamp. Drejer det af sig selv? Ja. Jo, det drejer af sig selv, hva? Det er jo meget sjovt. Så har vi en lille fyr med. Jamen, du må gerne, det går ind. Nej, jeg skal bare se her. Jamen, det er da sjovt at se, ikke? Jo, så drejer det rundt. Kan du se det? Ja. Så kan man rigtig se, hvad folk vil håbe. Det er jo meget sjovt. Jamen, så skal vi huske at købe kornplads hos købmanden. Han har nok nogle mindre poser. Pas. Og pas. Det bliver jo til to hjerter, og jeg spiller om. Så har vi jo selv taget og ligger på. Kom. Nå, den tog du. Ja, nu venter lidt, når du er røget kong fra bordet, ikke? Ja. Ja, der er jo gerne, der prøver at prøve at se. Spillede du kong nu, når du ikke er æs og dame? Skidt, har der revski. Jeg går ned alligevel. Ja, kød og rød. Ja. Det er, ja, du går til mig. Så er så fint smørbrød. Ja, altså, jeg rører til tog. Jamen, det er jeg. Jeg tænker på, at jeg har været ganske overordentlig heldig. Ikke, for det er jo ikke noget, man bestemmer selv eller gør noget ved. Det er bare noget, sådan, der er der. Den smager godt. Dejligt, ja, synes jeg. Ja, den er fint. Jeg bryder mig slet ikke om at blive gammel. Jeg vil helst sådan, mens jeg har det godt og rask og sund, og ens omgivelse kan mindes en som et sundt og rask og kvikt menneske, og så pludselig gå væk. Jeg synes, det var slemt at blive afhængig af andres. Selvfølgelig er vi alle sammen afhængige af hinanden, men jeg vil nu helst klare dagen og vejen, og kan jeg ikke det, så vil jeg hellere lade være at leve. Men der er jo ingen af os, der ved, hvad der sker bagefter. Jeg føler, jeg er på livets solside.